Hvad sker der hos Søren Ryge? Det vil man gerne se, ikke? Det er lige her. Okay. Og vi afsikrer. Jeg fik det. Jeg skal lige have været på duejagt i England. Husk at abonnere på Zulus YouTube-kanal. Og hvis du ikke kan få nok af Zulus univers, så besøg TV2 Play, hvor du kan se meget mere.